Goddag. I dag skal vi se på nazismen og den økonomiske stabilitet i Tyskland fra 1923 til 1928. Hvis vi ser lidt på de ting, vi snakkede om sidste gang, så afsluttede vi med det her mislykkede ølstuekup, hvor Hitler altså prøver at tage magten. Og det giver Hitler 5 års fængsel, kun 5 års fængsel, trods for at han bliver anklaget for statsforræderi. Men han ender faktisk med at sidde meget kortere tid. Retssystemet i Tyskland på det tidspunkt virker til at vende det blinde øje til den her trussel fra højrefløjen, og det favoriserer modstandere af republikken. Hvis I ser i jeres bog på side 29 øverst, så er der en lille statistik over behandlingen af politiske mord fra 1918 til 1922, og der kan man for eksempel se, at der bliver begået 354 mord af højreorienterede, men kun 24 domsfældelser. Og straffen er kun i snit 4 måneder per mord, imens mord begået af venstreorienterede altså bliver straffet med op til 15 år. Og det er en måde, man kan se på, at kejsertiden, det konservative og udemokratiske, det lever videre i det her system, og embedsværket er stadig ikke demokratisk indstillet, selvom man jo har en demokratisk forfatning. Men den her omvæltning skete jo virkelig hurtigt og pludseligt, som vi også snakkede om sidste gang. Imens Hitler sidder i fængsel, som nævnt, så kommer han kun til at sidde i 13 måneder ud af sin 5 års straf. Der mister nazistpartiet de fleste af sine 55.000 medlemmer. Til sammenligning har Socialdemokratiet ca. 40.000 medlemmer i dag i Danmark. Men det bliver en tid, hvor han får tid til at skrive og planlægge sin politiske fremtid, og han kommer frem til, at Weimar-republikken, den må altså ændres eller væltes via demokratiske veje, og ikke via et kup, som jo er mislykkedes for ham. Så han skriver den her biografi, eller ideologiske manifest Mein Kampf. Det skal blandt andet opbygge sådan en førerrolle, og underbygge hans personlige rolle i fremtidens Tyskland. Og så fremlægger han en masse politiske og ideologiske holdninger i bogen. Han fremlægger antimarxistiske og antisemitiske holdninger. Så taler han om tysk Lebensraum, altså et større Tyskland, særligt i Østeuropa. Og det er jo fordi Tyskland jo er blevet indskrænket efter 1. verdenskrig. Men særligt i Østeuropa skal man bruge Lebensraum, og uden det her kan den tyske nation slet ikke overleve. Han taler sådan om genoprettelsen af Tyskland. Mein Kampf ender med at være ude i 10 millioner eksemplarer, men det er kun cirka 10.000 før Hitler kommer til magten. Og efter nazisternes magtovertagelse, så bliver det sådan så skal man nærmest have det stående. Men det er nok ikke selve den her bog, der har ført ham til magten, selvom det er her, man kan læse om hans visioner. Man kan læse om nazistisk ideologi. Det er blandt andet opgør med helt grundlæggende demokratiske rettigheder. Har en grundopfattelse af mennesker som ulige. Nogle mennesker er mere værd end andre. Og så der forkaster man sådan et oplysningsideal om et frit og lige menneske, som jo ligger til grund for sådan moderne demokrati. Så beskriver man en autoritær leder, som kræver fuldstændig lydighed af folket. Og det vi kalder et socialdarwinistisk syn, hvor samfundet må lede af de stærkeste, mens de svageste må indordne sig.
den stærkeste, det er selvfølgelig føreren. Det er fordi han er fører, han er den stærkeste. Det er sådan lidt en selvsluttende konklusion, kan man sige. Det giver måske ikke super meget mening. Så er der kommandovej oppefra og ned. Altså man skal have absolut lydighed over for staten nedefra. Så beskriver Hitler også racelæren, som er det, der er forskellen på den italienske fascisme og den tyske nazisme. Hitler tager udgangspunkt i fascismen, som er udviklet af den italienske diktator Mussolini. Men tilføjer altså den her racelære. Og ifølge Hitler foregår der en kamp mellem racerne, hvor arieren, altså tyskeren, vil vinde over den svageste race, som er jøden. Arieren, han er bærer af tysk kultur, og må ikke blandes med svagere racer. Og nazisterne opfatter også samfundet som en helhed eller organisme. Og det er også det her med, at individet må overgive sig til organismen. Et blad på folkestammen, der må visne og forgå, men som livet igennem har bidraget til, at stammen kan bestå. Ikke? Så individet må opløse sig selv for den evige idé om det her evige tyske kultur. Ja, så springer vi lige væk fra Mein Kampf, går over til at se på, hvordan går det egentlig økonomisk i det her trods alt krigshærgede Tyskland. Tyskland er jo stoppet, som I måske kan huske, for sidste gang ved at betale krigsskadeerstatninger, fordi man simpelthen ikke er i stand til det, og har derfor er Ruhrdistriktet blevet besat af Frankrig. Men der kommer altså den her internationale kommission, som blev ledet af amerikaneren Dawes, og han skal undersøge Tysklands evne til at betale de her krigsskadeerstatninger. I måske huske tilbage til, da vi snakkede om Versailles sidste gang, amerikanerne er imod europæernes løsning på 1. verdenskrig. De siger, at det bliver ikke godt at ydmyge Tyskland og sætte så stramme krav her. Så nu kommer amerikanerne på banen igen og skal altså udarbejde sådan en realistisk plan for Tyskland på 24-28, og deres tilgang er nødt til at genoprejse Tyskland økonomisk, så de kan betale det her tilbage. Så det bliver Tysklands økonomi, altså det skal finansieres af skatter, og man får en masse statslån, særligt fra USA, som gør, at det tyske erhvervsliv kan komme i gang igen. Og det betyder, at middelklassen får forbedrede vilkår. Det er jo særligt den her middelklasse, der er blevet ramt hårdt af inflation og krise. Så arbejdsløsheden falder, og lønningerne stiger. Samtidig så bliver der opstår sådan nogle store fabrikskarteller, som det giver en vis utilfredshed i erhvervslivet, den tyske middelklasse, som er bestået af sådan små eller mellemstore virksomheder. Men storindustrien bliver altså sådan måden at komme frem på, så det giver også en vis utilfredshed i middelklassen. Ja, andre ting i Tyskland i perioden, der er den her kulturelle opblomstring i Berlin, som man måske kender, de vilde 20'ere. Hvis nogen af jer har set Cabaret eller sådan noget stil, så er det der 20'ere, Great Gatsby, jazz-tid, det er meget fremme i Berlin, som er sådan syndens by, bliver det også kaldt. I det tyske nazistparti, der er begyndt at opstå sådan interne stridigheder mellem to retninger, om det er det her sociale, eller om det er det nationale, der skal gå forrest. Og derfor så udsteder Hitler faktisk et forbud mod diskussionen af partiets politiske linje. Ja, i den kilde, I skal prøve at se på, det er et uddrag af Mein Kampf,
Og der er nogle spørgsmål hertil, som I kan kigge på. Og lige nu kan jeg se, at det sidste spørgsmål er røget uden for min screencast optagelse, men det er altså, hvad kan kilden bruges til? Hvilke problemstillinger kan kilden svare på? Og de står også på sitet. Så nu kan I kigge lidt på kilden, og så skal I trykke pause på det her. Og så vil jeg prøve at gennemgå med nogle af de tanker, noter jeg har skrevet ned om kilden. Uddrag af kilden Mein Kampf, det er Mein Kampf er en holdningskilde, eller en preskriptiv kilde, der beskriver altså Hitlers ideologi. Det er et manifest, politisk manifest, og der beskriver sådan den nazistiske ideologi. Og afsenderen, det er Hitler. Og det vi jo ved om Hitler, det er, at han som beretter han er stærkt utroværdig, fordi han er så styret af sin ideologi. Det er den kontekst, vi må tage med ind, når vi beskæftiger os med kilder produceret af Hitler. Og derfor bruger vi ham eller hans skrifter som levn til at afdække en tilstand i tiden. Men vi kan altså ikke stole på Hitler, når han redegør for biologisk udvikling i menneskeheden, eller hvordan tysk kultur opstod af den slags. Det er ren ideologi, og der må vi sige, at han er utroværdig. Så vi kan bruge ham til, nu foregriber jeg måske konklusionen, vi kan bruge ham til at finde ud af, hvad er hans holdninger, og hvad er hans syn på verden. Nogle af de påstande, eller idéer, måske som Hitler fremsætter, det er dem vi kan bruge til at forstå nazismen som ideologi. Det er for eksempel, som han starter med at skrive, at nogle racer er andre overlegne, og en blanding af racerne vil føre til den højrestående races undergang. Og han taler også i dyreriget, men det er klart, det må overføres til menneskerne. Arierne er den højrestående race, for eksempel. Så er der en idé i nazismen, som Hitler beskriver, det er, at livet eller hele verden er sådan en kamp. Der foregår en evig kamp imellem racer og nationer. Og den, der vil leve, som Hitler skriver, må altså kæmpe. Og den, der ikke vil kæmpe i den evige kamps verden, fortjener ikke at leve. Så det gælder altså om for den stærke at hævde sin ret over den svage. Og det har man sådan set ret til. Det kan man jo sige, det er jo afgørende brud mod en anden forståelse af humanisme eller menneskerettigheder, hvor alle mennesker har værdi. Så er der det her idé om, at det personlige må opgives til fordel for et større antal mennesker. Det er det, der hedder organismetanken, som nazismen bygger på. Man skal arbejde for noget større, så man ikke selv umiddelbart får noget udbytte. Så taler han om, at Tysklands fremtid skal løses, altså en gunstig løsning, sker igennem det her massernes nationalisering. Og det er altså den her opgivelse af det personlige. Der lister han 5 punkter op, som er mere eller mindre konkrete, men et af dem er, at man må tilintetgøre modstanderen. Så her er vi igen tilbage til det her med kamp. Punkt 5, det er racemæssig bevarelse af vores nationalitet. Den tyske nations genrejsning kan ikke længere ske uden den klareste erkendelse af raceproblemet, og dermed jødespørgsmålet. Så jøderne bliver altså udpeget som en trussel for tysk nationalitet og dermed Tysklands fremtid, kan man sige. Så er det konkrete spørgsmål, jeg har stillet til blodskam af den her blanding af racerne, som man altså skal undgå.